Cecilie Utrup Ludvig, lørdagens linjeløb. Vi er ved VM. Hvordan ser du frem til det? Jeg glæder mig helt vildt. Det bliver mega fedt. Altså, vi er i Flandern, og det bliver bare kæmpe. Altså, der er god energi her, og altså, det er jo VM, så det bliver fedt. I har været ude at se ruten i dag. Hvad er sådan dine umiddelbare tanker om det, I skal køre på her på lørdag? Jeg tror, det bliver hårdt. Jeg tror som sagt, det her med, at der altså, kommer til at være så mange mennesker ude på ruten, og den her knaldfede atmosfære, glæder jeg mig helt vildt til. Jeg tror, det bliver et ret vildt VM på den front. Du styrte desværre under C-Mac Ladies Tour her, og man kan sige, hvad er status oven på dit styrt her efter C-Mac Ladies Tour? Jamen, jeg er fedt for fight igen. Så det er jo godt. Ja, det tog noget tid lige at komme om på igen, men jeg er klar, og det bliver bare fedt. Vi glæder os. Ja. Og hvordan ser du din chance på den her rute? Nu har du jo ved at se den, så man kan sige, hvordan ser du dine muligheder på den rute? Jeg tror som sagt, at vi har flere kort at kunne spille med, og det kommer an på, hvordan løbet bliver kørt. Jeg håber selvfølgelig på et rigtig hårdt cykelløb. Det er der, at jeg har min bedste chance. Men bliver det kørt lidt mindre hårdt, så har vi forhåbentlig Emma, der sidder med. Så vi håber på gode muligheder for Danmark. Sidste år fik jo en ærgerlig afslutning. Du fik nogle problemer med, var det gearproblemer? Ja. Er det tid til revanche i år? Har du også en lyst til virkelig at tage revanche efter det, der skete sidste år? Vi skal i hvert fald, lad mig sige sådan, vi skal have tjekket batterierne, inden vi starter. Og så glæder man sig altid til at komme ud og køre VM. VM er jo noget særligt, og VM er noget, som alle glæder sig til. Og alle kommer med deres A-game. Så ja, det bliver fedt. Og så kan man sige, hvor vigtigt er det for dine chancer, at du, hvad skal man sige, ikke sidder isoleret til sidst, hvis alle dine holdkammerater er væk. Hvor vigtigt bliver det for dig, at du ikke sidder isoleret til sidst? Jamen, det er jo altid bedst, jo flere holdkammerater man har. Og nu håber vi, at vi stiller med 7, så forhåbentlig så sidder vi med rigtig langt hen ad vejen og kan gøre en god figur. Og når du så står forhåbentlig med VM-trøjen på lørdag, hvad skal være en succes for dig, før du kan stå efter linjeløbet og have smil op til begge ører? Jeg vil sige, hvis Danmark tager en medalje, så tror jeg, at vi bliver rigtig, rigtig glade. Og så skal der dele med hver champagne og helt badullen. Så er vi pissestolte og rigtig glade. Så det håber jeg, at vi kan gøre på lørdag. Så vi kan godt fange en glad Cecilie Utrup til et interview efter lørdagens linjeløb, hvis der kommer medalje. Ja, det kan du tro. Det kan du bande på. Hvis der er medalje, så er jeg satme glad. Tusind tak skal du have.